Kvinder skal bare lære at sige fra. Skal man nu underskrive en kontrakt, hver gang man vil knalde? Shit. Skal jeg have nem idé med i byen, hvis jeg vil score? Altså, jeg tør ikke have sex med nogen, hvis man bare kan trække sit samtykke tilbage. Jeg har ikke behov for en samtykkelov derhjemme. Jeg ved godt, hvornår min kæreste har lyst til sex. Må man nu ikke flirte mere, uden at spørge om lov? Det er helt vildt kompliceret. Nej. Samtykke er egentlig ret enkelt. Det handler om, at når du har sex, så skal du være sikker på, at personen, du er sammen med, siger ja. Med kropssprog, med lyde, med ord. Og hvis du er i tvivl, så kan du jo bare spørge. Spørg for satan. Vi har ikke brug for at snakke om kontrakter eller apps. Vi har brug for en ny måde at være sammen på. En måde, hvor at gruppepres, alkohol, forventninger til køn og seksualitet ikke får nogen til at overskride egne eller andres grænser. Det er det, vi skal snakke om.